Ja, velkommen til. Nu skal du se, hvordan man afbilleder i et koordinatsystem ved hjælp af T-Inspire. Når den åbner op, så ser den sådan her ud. Hvis der er et andet vindue her, så kan man gå op under filer og vælge sidestørrelse til computer og åbne sådan en, så kommer det til at se ud præcis sådan, som vi har den her. Når jeg klikker i midten, så kommer der en liste frem, og der vil jeg gerne til at starte med lave lister og regneark. Og så har jeg en samling værdier. Jeg kunne kalde den ene herover for min liste med vækstværdier. Jeg kunne kalde den anden herover for min liste med y-værdier. Men jeg kan kalde den hvad som helst. Der er frit valg, hvad lytter nærmest. Og så skriver jeg mine tal herover. Det kunne være, at jeg havde tallene 2, 6, 9 og 11. Og så har jeg de tilsvarende y-værdier her. Det kunne være, at jeg havde værdien 4, værdien 16, værdien 22 og værdien 26. Og hvis jeg så vil tegne dem, så går jeg herover. Jeg højreklikket og vælger, at jeg gerne vil indsætte en ny side. Og så vælger jeg diagrammer og statistik. Og så ligger de der og søger rundt. Og så fortæller jeg, hvad jeg vil have ud af den her akse og ud af den her akse. Hvis jeg nu vil have min x-værdi ud af den her, klikker jeg, vælger x, så falder den derned. Og hvis jeg så klikker her, og jeg øger der, så er de indsat i et koordinatsystem. Så nu kan jeg